Goddag. Bornholm har de politisk folkemøde. Mors har kulturens folkemøde. Hvad med at vi her på Vestegnen og Ishøj arbejder for, at i 2014 laver vi et socialt folkemøde. Det er oplagt, at det er os her på Vestegnen, der tager temaet det sociale op på et folkemøde, hvor vi snakker, hvad skal vi med ældreplejen, uddannelse, beskæftigelse og alt det der. Så skal vi ikke arbejde for, at hele Vestegnen og Ishøj arbejder for et socialt folkemøde her i 2014? Jeg kunne forestille mig, at september 2014, det er et godt tidspunkt at lave sådan en på. Og så sætte det sociale på dagsordenen i 2014. Jeg håber, I alle sammen vil være med til at arbejde for at få det sociale folkemøde til Vestegnen og Ishøj. Skriv her på væggen, hvis I er med på ideen, eller send en mail. Håber jeg hører fra jer.